Nu er vi på sporet. Og jeg mener, det var herinde. Det var herinde, jeg var. Bag ved plankeværket. Da jeg var ude for nogle år siden, så var der ikke noget plankeværk. Ja, nu er vi kommet tættere på. Det nærmer sig. Tampen brænder. Børne- og ungdomspsykiatrisk center. Der står nu døgnafsnit for større børn. Dagafsnit for større børn. Det var det ikke. Jeg var her, da jeg var cirka 10 år gammel i 1970. 9-10 år gammel. Gik vel i anden klasse eller noget af den stil. Ja. Afsnit 58. Jeg vil tro, at det er at tampen brænder, at vi er meget tæt på her. Jeg vil jo godt ind og se. Jeg kan fortælle lytterne og læserne, at jeg var her for 5 år siden, og jeg kører nemlig søndagstur herud af nostalgiske grunde, og da jeg var her for 3 år siden, så var der ikke låst her. Jeg kunne gå ind, og jeg kunne gå ind på legepladsen, og det var den, jeg godt... Og nu er der sat 2 gitter op, flugtsikret. Det er meget mere fængselsagtigt lige nu. Og det var der, vi byggede den der tunnel, undergravende tunnel under hele systemet, hvor jeg kravlede rundt. Det står i bogen. Den havde vi herude i gården. Med alle de syge mennesker, man er sammen med. Fordi man er jo sammen med rigtig syge mennesker. Og når man selv er rask, og ikke fejler andet. Man fejler i virkeligheden ikke andet, end at man er der er et skisma i ens familie, hvor man ikke får opmærksomhed, og man derfor går amok. Fordi man ikke får den opmærksomhed, man skal have. Fordi man kræver mere stimuli, end man får. Og så har vi problemet. Bare på grund af det, bliver man spærret inde et sted med stærkt psykotiske autister og potentielt kriminelle. Ikke? Nu er det børn på 10-11 år, men alligevel, der er allerede gang i noget der, ikke? Som sagtens kan gøre en kriminel. Så sådan en institution, den er jo også livsfarlig. Og jeg opførte mig som en engel, mens jeg var her på Glostrup. Ja. Jeg var som en engel, for jeg ville gerne hjem igen. Det var kun, når jeg var hjemme, at jeg var adfærdsvanskelig over i samspillet med min mor. Ellers var der ingen problemer. Og det gavnede mig på den måde, at her, der har man speciallærer. Det vil sige, at vi var 2 elever til en lærerinde. Og det har gjort, at jeg kan læse og skrive. For hvis jeg var fortsat i kommuneskolen med, jeg ved ikke, 25 elever eller flere, der var dengang, og jeg ikke turde række hånden op, som jeg ikke gjorde, så havde jeg aldrig lært at læse. Og så stod jeg ikke her og havde ikke skrevet nogen bog. Og blev ikke udråbt som geni? Og blev ikke udråbt som geni som 16-årig? Nej, nemlig ikke, for jeg kunne ikke læse før jeg var 12 eller sådan noget, at skrive ordentligt. Nej. Vil du sige, at bogen har et budskab? Er der noget specifikt, du har vil sige med? Ikke andet end alle de temaer, der ligger eksplicit, der ligger i den bog. Og et af temaerne, det er altså indlæring og undervisning og specialundervisning af elever, der ikke lige matcher normen. Ikke? Og det beviser så, hvor meget man kan opnå med specialundervisning. Og det er det, man unge ikke får i dag. Der er ikke tid til dem. Så det kan fortælle noget om, hvad man taber af talentmasse ved, at skolesystemet ikke retter sig efter eleverne, men at det er eleverne, der skal rette sig efter den sko, der trykker. Og derfor har vi alle de problemer, vi har. Noget andet, der er masser af emner i det, og det er derfor, jeg håber, at den her bog vil skabe debat. Fordi der er både det med indlæring, og der er masser af andre hvorfor bliver man adfærdsvanskelig? Og altså, i dag har alle jo en diagnose. Det kan jo ikke være rigtigt. Altså, alle kan jo ikke være så... Hvis man bare er lidt hyperaktiv, så har du jo en diagnose i dag. Og er det korrekt? Eller er det et stort svindelnummer, det hele? Er det fordi, de ikke bliver behandlet ordentligt, alle de unge? Er det fordi, at man ikke tilbyder dem ordentligt, korrekt undervisning i deres eget tempo, men at de skal passe ind i et umenneskeligt system? Det tror jeg desværre, det er. For man kan blive taget væk hjemmefra,
efter man så har været her. Og så kan man ende i en plejefamilie. Og så havde jeg heller aldrig stået her. For så var jeg kommet væk fra mit miljø og alt, der har skabt mig. Og det nægter min mor. Så kom jeg tilbage. Ja. Og hvis man havde en mindre viljestærk forældre, som man ofte har i dag, ikke? Og systemet bare kan tonse køre over nakken på dem, så kan de jo ikke stille noget op, og så fjerner man simpelthen folks børn. Og det, der er vi henne i dag med Mette Frederiksen, hvor de vil tage børn fra forældre. Det skal man passe meget på med. Okay. Det er et fængsel. Det er et moderne fængsel. Altså, ved du hvad? Det er uhyggeligt, det her. Fordi som sagt, der var ikke alt det indspæring. Vi var ganske vist låst inde. Men når vi var på legepladsen, kunne vi jo nok bevæge os lige over til købmanden måske, eller et eller andet. Men de her mennesker her, de er spærret inde, fordi de kan ikke komme over hegnet her. Og der er gitterporte, to styk, ligesom et fængsel. Så det synes jeg virker ret klaustrofobisk. Det var her, hvis jeg altså ikke. Se, så sad vi her, og så kom der en bil herover. Den standsede der, og det var en gammel mand med hvidt hår. Han stoppede her, ikke? Og så gik han ind i kiosken herinde. Og så lå vi der. Og så løb vi selvfølgelig herover, og der havde han poser med Kims, hvad hedder de, guldkarameller. Og alt hvad der er, ikke? Vi skal lige snakke med den dame, og så tog vi dem. Hej, hvad siger du? Vi filmer bare i legepladsen her. Ja. Det skal I lige komme og spørge, fordi det er jo... Det er en psykiatrisk afdeling. Ja, ja den er lukket. Hvorfor er der lukket inden her? Da jeg var barn, var der ikke lukket. Der var ikke lukket? Nej, der var ikke sådan en hegn her. Men I må ikke filme herinde, medmindre jeg får tilladelse til det. Hvorfor må vi ikke filme herinde? Film? Er den kørende? Skal vi køre, før politiet kommer? Det må vi hellere. God idé. For psykiatrien i Danmark, det er noget hissigt noget. Og de er allerede efter os nu. Det er godt, det kommer frem i den nye bog. Tak.